Velkommen til Bilreviews tema udsendelse, som i dag skal handle om bilsikkerhed. Bedst i klassen er noget, vi ser oftere og oftere nede hos bilforhandleren, så udover at vi har fået 5 stjerner, så er bilen også bedst i klassen. Men hvad betyder det nu egentlig? Fordi hvad er det nu for den en klasse? Hvem er legekammeraterne, som bilen er blevet testet op imod? Det har vi kigget lidt på, og det viser sig, at NCAP, Euro NCAP, den her forbrugertestorganisation, er ret specifikke omkring, hvad der overhovedet kan sammenlignes. Det viser sig, at biler skal have en sammenlignelig vægt på kun 150 kg, må de afvige. De skal have samme type, og de skal have nogenlunde samme størrelse. Og det vil sige, at klasserne faktisk bliver meget små. En bil som den nye Renault Clio, der er testet her i 2013 og blevet bedst i klassen, er blevet sammenlignet med kun 2 andre biler. Og Fiat 500L og Ford B-Max, som har en delt førsteplads i deres klasse, er faktisk kun testet op imod en anden bil, så det slår måske lidt skår i glæden, kan man sige, over at være bedst i klasse. Generelt så forholder det sig sådan, at jo større en bil er, jo mere bilen vejer, men faktisk også jo højere den er konstrueret som sådan, generelt jo mere sikker er bilen. Og det betyder faktisk så meget, at har du en bil på kun 4 stjerner, så kan den sagtens være mere sikker end en bil, der har 5 stjerner i en lavere klasse. Så især i Danmark, hvor vi jo køber rigtig mange meget små biler, er det måske en interessant overvejelse værd. Hos ADA, den tyske forbrugerorganisation, som svarer til FDM i Danmark, der har man kigget på, hvad det er for nogle årsager, der er til de dødsfald, som man stadigvæk ser på vejene. Man har jo faldende dødstal i Tyskland, ligesom man har i Danmark. Men hvad er så årsagen til de dødsfald, som vi har? Og der er det faktisk vist sig, at i 20% af tilfældene er det stadigvæk manglende brug af sikkerhedsselen, som man gør. Sikkerhedsselen, det er jo noget, vi ikke taler så meget om mere end nogle dage. Og er sådan en overhovedet så vigtig mere, når vi har airbags og aktiv og passiv og ESC, at vi har alverdens smarte forkortelser for sikkerhedsudstyr? Prøv at se med på den grafik her, som vi har tyvstjålet fra ADACs hjemmeside. De har simpelthen testet en bil, som har fået fulde stjerner, har man simpelthen testet en kollision ved kun 30 km/t. Man kalder det et city crash, og altså vi snakker helt ned, og vi er nede at køre i andet tredje gear, skal lige dreje på radioen. Og det man altså kan konkludere er, at på trods af at airbaggen måske ikke går, det er nemlig lige på grænsen af, om airbaggen går, men det er sådan set lige meget, det der sker er, at man får knæskader, du får brækket ribben, dit hoved går op i forruden, og du risikerer altså at få varige men af en kollision ved noget, som vi vil betragte som en slags køkørsel. Så altså meget lav hastighed. Sætter vi den hastighed op til 64 km i timen, så kan man se, at man simpelthen får ødelagt sin ben og får indre kvæstelser. Der er faktisk overvejende risiko for, at man vil dø, at man kommer formodentlig ikke til at gå igen i hvert fald, hvis man overlever. Og 64 km i timen er jo altså heller ikke voldsomt. Det er faktisk en hastighed, hvormed at man i en moderne bil som den her med 5 stjerner, havde haft relativt få kvæstelser, hvis man bare havde haft sikkerhedsselen på. Så det betyder altså faktisk fortsat rigtig, rigtig meget, selv i de nye og meget sikre biler, vi har. Topkarakter i NCAP er altså dermed ikke nogen garanti for, at du er sikker under alle forhold. Og det gælder sådan set også, hvis vi kigger på noget helt andet, nemlig producenternes hårde priskonkurrence. Noget af det, som vi ser, der sker de her år, det er, at producenterne føler sig tvunget til i rigtig stor grad at målrette deres bilsikkerhed imod bestemte markeder og faktisk bestemte testorganisationer. Det er sådan, at Euro NCAP har en række søsterorganisationer i de andre lande. Kigger vi en gang over dammen, så hedder det Insurance Institute of Highway Safety, IIHS.org. Og de tester biler ud fra lidt andre principper. Der er rigtig meget sammenlignende, men der er altså afvigelser. For eksempel så tester man rulletest, altså simpelthen tagkonstruktion, hvis bilen tipper rundt. I USA tester man også en kollision bagfra, simpelthen altså piskesmæld på både for- og bagsæder. Man tester en såkaldt small overlap front test, hvilket vil sige, at bilen bliver ramt
med kun 25% af bredden på fronten af bilen, og så ude siden, altså ved en af forlygterne, 25% kun i pæletest, hvor man i Europa tester med 40% og gerne lige forfra. Og det vil sige, at i Europa har man altså simpelthen optimeret bilerne til at kunne absorbere det her stød, som der kommer sådan forfra på bilen. Prøv at se med her, hvad der sker på en Audi A4, som er testet i USA i 2013, og som jo har fået fulde 5 stjerner i Europa. Det her, det slipper føreren altså ikke specielt godt afsted med. Det her, det giver simpelthen dødelige kvæstelser. Hvorfor at bilen i USA har opnået en delkarakter pur dårlig simpelthen. Prøv især at lægge mærke til, hvordan bilen faktisk absorberer hele stødet, og at blokaden bliver skubbet helt ind i kabinen, nærmest bilen ryger faktisk baglæns ud igen. Hvis vi i stedet for prøver at kigge på en af de kun to biler, der i USA har klaret den her test med karakteren god, i det her tilfælde Volvo S60, så kan vi tydeligt se, hvordan bilen nærmest bliver skubbet ud til siden, og hvordan er bilens konstruktion simpelthen håndterer den her kollision på en helt anderledes måde. Nu er det ikke for at hænge Audi ud. Faktisk har vi helt lignende konklusioner, hvis vi kigger på den nye Mercedes C-klasse eller Toyota Prius, som også har fået delkarakterer dårligt i de her tests. Så hvad kan vi konkludere på det her? Jo, altså jo større en bil er, jo tungere bilen er, og ikke mindst jo nyere bilen er, jo mere sikker er bilen generelt. Og det med her at være bedst i klassen siger ikke nødvendigvis det helt store. Husk selen, også selvom du har en bil med masser af moderne sikkerhedsudstyr, det gør faktisk en rigtig, rigtig stor forskel. Hvis du skal ud og købe en ny eller brugt bil, og du har 5 minutter, så prøv at navigere en gang ind på en af Euro NCAP's søsterorganisationer, eksempelvis iihs.org, som vi har brugt i dagens tema her. Men det kan også være de japanske, de kinesiske, de sydamerikanske. Men IIHS er en af de interessante sites at besøge. Er du interesseret ud over de 5 minutter, så klik en gang ind på Leif Nielsens hjemmeside, sikkerbil.dk, som vi også skal sende en tak for en del af baggrundsoplysninger bag temaudsendelsen. Leif er tidligere redaktør på FDM og medlem af NCAP og ved ufattelig meget om bilsikkerhed. Det var, hvad vi havde for jer den her gang i Bilreview Tema. Tak for den her gang.